Velkommen til AAU Klage her på Aalborg Universitet. Jeg hedder Allan Stig Spalle. Jeg er lektor ved Institut for Medicin og Sundhedsteknologi på Aalborg Universitet. I det daglige der er jeg forskningsleder for en lille forskningsgruppe, som har specialiseret sig i forskning inden for autoimmune sygdomme. Vi er interesseret i at finde ud af, hvordan opstår sygdomme, hvordan kan vi forbedre klinisk diagnostik og forbedre behandling af de enkelte patienter. Vi arbejder i tæt samarbejde med klinikere på analysen af blandet biologiske prøver fra patienterne. Her anvender vi mange af de nye teknologier til at undersøge blandet indholdet af proteiner og forstå proteinernes rolle i sygdomsfunktion. Måske i fremtiden kan vi ved hjælp af den her forskning blive meget bedre til at forstå sygdommene og især forbedre vores muligheder for at behandle sygdommene. I Region Nordjylland har vi mange gode læger og især også mange gode forskere, som samarbejder om at sammenkæde avancerede analyser af blandet genomisk data, proteindata, sammen med kliniske informationer fra de enkelte patienter. Her ved hjælp af de nye teknologier karakteriserer vi den immunologiske baggrund for sygdommens opståen, hvordan patienterne opfører sig hen under et behandlingsforløb, og igen forstå og optimere lægernes behandling af de enkelte patienter. I min forskningsgruppe har vi et fokus på proteiners rolle i sygdommens opståen og behandling. Især også, hvordan vi kan udvikle lægemidler og afprøve lægemidler til nye behandlingsformer. Mange lægemidler er faktisk avancerede proteiner. Når en patient går til sin praktiserende læge, tager lægen ofte en blodprøve eller henviser patienten til nogle avancerede analyser inde på det lokale hospital. Indholdet i de her vævsprøver eller blodprøver kan fortælle lægen noget om immunsystemets aktivering eller indholdet af sygdomsassocierede proteinændringer, som lægen kan bruge til beslutningsstøtte til at forstå behandlingen af patienten. I klinisk forskning, medicinudvikling og sundhedsinnovation hjælper forskere og læger hinanden med at forstå sygdommen bedre. Det fylder et arbejdsflow, som typisk vil se sådan her ud. Inde på klinikken på hospitalet udtager lægen, den behandlende læge, typisk blodprøver, som kan indeholde immunceller, plasma serum fra patienten og rester af materiale, som indeholder DNA. De her prøver eller biopsier kan fortælle noget om, hvad det er for nogle inflammationsprocesser, som foregår i f.eks. i det her inflammerede knæ. Har den deltagende læge så en række patienter, så kan vi sammensætte det, der hedder en kohorte. I mit forskningslaboratorie tager vi den her kohorte, det biologiske materiale fra kohorten, samler i en biobank, og så laver vi det trinet, som er en prøveforberedelse, hvor vi kan ekstrahere protein og arbejde videre med. Det kommer ind på senere. Samtidig så indhenter vi en masse klinisk information. Hvordan har patienten haft det? Deres smertescore, inflammationsscore, hvad har lægen optaget af kliniske værdier? Så foretager vi en avanceret proteinanalyse. Det kalder vi i dagligt tale en proteomanalyse. Resultatet af den her proteomanalyse genererer en masse kliniske data, som vi behandler ved avanceret dataanalyse, og samtidig efter dataanalysen gennemfører en mængde statistiske analyser. Formålet med de her statistiske analyser er at isolere, hvilke proteiner, som har direkte relation til sygdomsprocesserne, og finde ud af, hvad er deres relation til behandling og sygdomsprogression. Til sidst så er det i mange af mine forskningsprojekter et tæt samspil mellem den behandlende læge og den information, I trækker ud fra materialet her. Fælles for mange sygdomme, diagnostiske parametre og lægemidler er proteinerne. Proteinerne udgør centrale byggesten både i celler, men også som de udførende elementer inde i cellerne, og igen centrale i vores humane fysiologi. Det centrale dogme fortæller noget om sammenhængen mellem vores DNA, vores arvemateriale, hvordan arvematerialet bliver oversat til RNA og videre translateret over til proteiner. Her anvender vi i mange forskningslaboratorier, men også ude i klinikken, ude på de store universitetshospitaler, avancerede analyseplatform herunder næste generations sekventering til at sekventere DNA hos de enkelte patienter. Her ved hjælp af DNA-sekventeringen kan vi måle sammensætning af de forskellige baser, hvilke kodons der er i de forskellige gener. Gennem en translation af RNA til protein, som foregår inde i de eukaryote celler,
opstår der korrekt foldede proteiner. De enkelte proteiner består af en aminosyrekæde, hvor at sammensætning af aminosyre giver ophav til de korrekt foldede proteiner her, som udgør den biologiske funktion. Den biologiske funktion af proteiner kan gå alt lige fra enzymer til kinaser til fosfataser, mange forskellige biologiske processer inde i cellerne. For at proteiner har deres funktion, skal de være korrekt foldet, så de kan interagere med hinanden og udøve deres funktion. I mit forskningslaboratorium arbejder vi med proteinanalyser. Til det anvender vi avanceret massespektrometri. Et typisk massespektrometri setup vil bestå af en vaskekromatograf og et massespektrometer. Inden selve massespektrometeret består det af en mængde forskellige komponenter. Disse komponenter er i stand til at analysere proteiner gennem en sekventering af de enkelte proteiners aminosyre rækkefølge, hvor man herved kan overføre den rækkefølge til en proteinidentitet, men også foretage avancerede analyser, som kan kvantificere proteinerne i forhold til forskellige patientgrupper eller behandlingsudkommer. Ved proteinanalyse foretages der en mængde forskellige trin inde i massespektrometeret. Allerforrest, her i starten af instrumentet, ioniseres proteiner, så de kommer på en gasform, hvormed de kan introducere ind i massespektrometeret. Det første trin her i starten af massespektrometeret bruges til at isolere og fokusere proteinerne og de gasfase ioner, som bliver dannet. Videre ind i instrumentet kan man faktisk måle proteinerne ganske nøjagtigt og selektere de proteiner og de peptider, som man vil udvælge til sekventering og herved opnå en sekvensinformation. Selve den absolutte massebestemmelse sker gennem forskellige typer masseanalysatorer, hvor i det her tilfælde er det noget, man kalder en time-of-flight masseanalysator, som er i stand til at måle massen meget, meget præcist gennem flyvetiden, gennem sådan et specifikt time-of-flight-instrument her. Men tilbage til de kliniske prøver. Det er dem, der er interessante i den kliniske sammenhæng og forståelsen af proteiners funktion. Inde i klinikken kan der være mange forskellige typer prøver. Det kunne være en blodprøve, som bliver separeret i henholdsvis plasma, serum eller blodplader, hvad man nu har interesseret sig for. Inde i blodprøven er der også en mængde forskellige, hvad det vi kalder hvide blodlegemer. Samtidig er der i mange kliniske diagnostiske sammenhænge brug for vævsprøver, og disse vævsprøver kan også forberedes på en format, hvor vi kan analysere videre på vævsprøverne i mikroskop eller ved avanceret massespektrometri. Det første trin i proteinanalysen her vil være at isolere proteinet. Vi skal have det ud af den biologiske matrix, vi skal fjerne sukker, vi skal fjerne lipider, og vi skal have fat i det rene protein. Når vi har fat i proteinet, foretager vi en proces, typisk, hvor vi nedbryder proteiner ved hjælp af et enzym eller flere enzymer. Her er et af de mest brugte enzymer, trypsin, som hvor man kender deres klyvningsspecifikt meget, meget, meget nøjagtigt. Disse peptider her bliver så blive analyseret i massespektrometeret, hvor man inde i massespektrometeret får lavet den her sekvensanalyse. Som I kan se her, så kan man i hjælp af tolkning af de forskellige massespektre tolke aminosyrerækkefølgen lige nøjagtigt, som den forekommer i de enkelte proteiner. Det kaldes tandem MS-sekventering. Ud fra disse spektre, dem kan der være 10.000 vis af, 100.000 vis af i løbet af sådan en MS-analyse. Ud fra det foretager vi en proteinidentifikation, hvor vi får identiteten på proteinet, og vi får typisk også kvantificerbare data, så vi kan sammenligne forskellige prøver imod hinanden. Den analyse laver vi hjælp af avanceret statistik, hvor vi kan sammenligne de forskellige parametre og variabler fra de enkelte proteiner. Alle de informationer sammenkæder ved hjælp af databaseinformation og forskellige kliniske parametre og vores viden om de enkelte proteiner. Den her viden er enormt vigtig i forhold til forståelsen af sygdommene og hvordan sygdommene opstår i forhold til de enkelte patienter. Her til slut, vi har lavet nogle opgaver, som vi gerne vil have til at arbejde på, for at jeg lærer inspirere af proteinernes fantastiske verden og hvordan de kan anvendes til ny diagnostik og igen fortælle noget omkring sygdommens immunologi og hvordan de kan behandles bedst muligt. Så de datasæt, vi har lagt op og stillet til rådighed for jer, vil give os mulighed for både at beskrive
hvordan proteiner hænger sammen, deres enzymatiske funktion, hvordan fungerer de i cellerne og uden for cellerne. Noget om analysemetoderne, som man bruger i det daglige, både i industrien, på universiteter og i den kliniske verden. Og igen her, noget omkring statistik, hvordan behandler man den her type data. Tak fordi I så med. Jeg håber, I er blevet nysgerrige på at vide noget mere om proteiner, proteiners karakterisering og deres rolle i både sundhed og sygdom. Tak.